Diskursanalyse handler om tekstanalyse. At enhver tekst indeholder fortolkninger. Når man Fairclough har udarbejdet en model for kritisk diskursanalyse, som har tre dimensioner. Inden vi går i gang med selve modellen, har vi nogle begreber, der skal på plads. Vi starter med at se på begrebet diskurs. Diskurs er den samling af ord og tegn, vi vælger, når vi skriver eller taler. Ved at vælge helt bestemte ord, vælger vi samtidig vores holdning til det, vi fortæller om. For eksempel, min tante var en gammel heks, eller min tante var en gammel dame, eller min tante var en gammel lady. Ved valget af henholdsvis heks, dame eller lady, udtrykker jeg en holdning til tanten. Det samme er tilfældet, hvis jeg beskriver hesten på marken som en hest, en ganger eller en krikke. Pointen er altså, at vi via vores ordvalg og måden at sætte teksten sammen på, fortæller om vores holdning til det, vi fortæller om. Diskurs er et sprogfællesskab. Det er de ord, vi vælger, som gør, at vi føler et fællesskab. For en gruppe kan en fremmed være en perker, for en anden gruppe en udlænding, og for en tredje gruppe flygtning osv. Diskursanalyse handler om tekstanalyse, at enhver tekst indeholder fortolkninger. Norman Fairclough har udarbejdet en model for kritisk diskursanalyse, som har tre dimensioner. Inden vi går i gang med selve modellen, har vi nogle flere begreber, der skal på plads. Ved en kritisk diskursanalyse ser vi sproget som forandringsbærer. Den måde, vi taler om et emne på, kan ændre vores syn på emnet. Sproget er ikke neutralt og uskyldigt. Det rummer oftest værdier, holdninger og vurderinger, som afsenderen vil formidle til modtager. Sprog skaber meninger og præger vores holdninger. Det skaber sociale relationer. Sprog er forbundet med magt. Sprog er en del af vores kommunikation, og samtidig er kommunikation en social begivenhed, hvor netop sprog og ordvalget er rummet for det sociale fællesskab. Sprog og kommunikation er også tæt forbundet til det samfund, vi befinder os i. Samfundet kan i denne forbindelse være en virksomhed, hvor der er bestemte normer og traditioner i virksomheden og i dens organisation. Når vi binder sprog, sociale strukturer og samfund eller organisation sammen i en analyse af en tekst, så arbejder vi med kritisk diskursanalyse. Norman Faircloughs model tager udgangspunkt i, at ethvert tilfælde af sprogbrug er en kommunikativ begivenhed med tre dimensioner. Dimension 1 handler om tekst. Tekst forstået som tale, skrift, billeder eller en blanding af det sproglige og det visuelle. Her foregår analyse på ordniveau. Dimension 2 handler om det, man kalder diskursiv praksis, som indebærer produktion, altså forfatning af tekster. Her foregår analysen på tekstniveau. Dimension 3 handler om social praksis, normerne i samfundet eller organisationen, de sociale strukturer. Her foregår analyse på det, vi kan kalde normniveau. Faircloughs analysetilgang er, at sprog er med til at skabe forandring og kan benyttes bevidst til at ændre på given adfærd eller signalere den adfærd, man ønsker. Sproget bliver herved et magtredskab. Når vi vælger vores ord, udtrykker vi samtidig en holdning. Om en person er terrorist eller frihedskæmper, afhænger vores syn på den handling, der er sket. De danske frihedskæmpere under 2. verdenskrig blev kaldt terrorister af tyskerne og visse danskere. Denne måde at bruge sproget på bevidst er det, vi kan aflæse i en diskursanalyse. Vi tager et eksempel fra Falck Danmark tilbage i 2004. En dansk hæderkronet virksomhed, hvor der er en årlig nytårstale til medarbejderne. Talen blev læst op af den lokale leder ved nytårsparolen på stationerne. Talen blev også efterfølgende bragt i personalebladet. Talen holdes på et tidspunkt, hvor der er en strukturreform, som vil påvirke virksomheden Falck, og talen blev dermed en italesættelse af forandring. Det var en reform af rammerne for varetagelsen af de offentlige opgaver og den offentlige service, hvor Falck herefter skulle ud og konkurrere med andre virksomheder om deres ydelser, hvor de tidligere havde haft monopol. Hvis vi ser på talen ud fra Fairclough, har vi en analyse som følger. Direktøren har valgt at udarbejde en tale, som er samlende, opfordrende, faderlig, men som også indeholder holdninger til, hvordan virksomheden bør anskues af medarbejderne. Direktøren på Falck er afsender af talen og et udtryk for, hvordan ledelsen ser på denne strukturændring i Falck. Vi vil her se på et par ordvalg i talen, altså ordniveau, som viser noget om ledelsens hensigt og dens italesættelse af forandring. Herved går vi så i gang med dimension 1 i modellen ordniveau. Selve det at tale til medarbejderen kan give et billede af et højtidligt og gammeldags ritual i Falck.
med ord som traditionen tro og det forgangne år, har vi en stabil og gammel virksomhed foran os. Senere optræder ord som dybfølt tak, altså til medarbejderne, og det sømmer sig at være ydmyg. Det giver både en anerkendende tone og er til dels familiært og opdragende. Vi får et billede af en meget traditionel virksomhed med en ledelse, der sætter dagsordenen. Med sætninger som, vi er her ikke for vores egen skyld, men fordi der er nogen i samfundet, der har behov for os, og senere, men vi må også være bevidste om, at kan andre yde bedre, hjælpe billigere, så er vores berettigelse ikke længere gældende. Her har vi ledelsens syn på, at redderne i Falck arbejder ud fra idealisme, og som helte i den første sætning, vi er ikke for vores egen skyld. Og den næste sætning, at vi må også være bevidste om, at der er forandring på vej, og det ikke længere er nok at være idealistisk som falkreder. Så selve ordene og måden talen er skrevet på, er det vi forstår ved analyse af teksten, og dermed dimension 1 i Fairclough's model. Dimension 2, den diskursive praksis i nytårstalen, er måden den er produceret på, formen, altså som taler og ikke et skriv, og om forfatteren af talen trækker på andre diskurser i teksten. Det vil her sige, om forfatteren måske har lånt passager fra andre taler, f.eks. dronningens nytårstale. Som når dronningen siger, et samfund som vort vil ikke kunne hænge sammen, hvis ikke der var nogen, der også på nytårsaften blev på deres post for at sikre tryghed for os alle. Jeg ønsker dem alle hver især et godt nytår og takker dem for deres indsats. Se her har vi trådet tilbage til, vi er ikke her for vores egen skyld, men fordi der er nogen i samfundet, der har behov for os. Talen er mundtlig kommunikation, men bringes i medarbejderbladet og kan dermed nærlæses. Herved understreger ledelsen, at talen og dens indhold er vigtig. Dimension 3, social praksis, handler her om normerne og traditionerne i virksomheden Falck. Talen virker netop i en virksomhed som Falck, som har en patriarkalsk organisationsstruktur med en autoritær ledelse i toppen. En form for familiestruktur, hvor faderen holder tale for sine børn. I en ung, dynamisk IT-virksomhed ville denne form for en højtidelig tale, som efterfølgende blev bragt i et medarbejderblad, ikke fungere. Den sociale praksis er altså forskellig fra virksomhed til virksomhed. Fairclough's model for kritisk diskursanalyse er svært tilgængelig, og der er skrevet meget litteratur om den. I denne video har vi udelukkende bragt det principielle til at danne en forståelsesramme for modellen og dens brug til analyse af forandringskommunikation.